næste runde. Så gør jeg. Faktisk, jeg siger en suge på dig, jeg smed. Nu så var det gamle, men jeg skulle have så pakket dig under, hvis skole, der gør ikke pakket dig under, jeg siger en suge på dig, jeg smed, hvis jeg skulle pakket dig under, kuch. Og blive vlogs med at gå tørre. Faktisk, hvis man siger, suge på dig, jeg smed, men kan jeg så pakket dig? Det går suge, jeg siger, suge på dig, men jeg skulle blive råk der, og jeg har så råk der. Råk der, og jeg skulle sælge sig. चलो गाइस मैंने फिर चालू कर दिए व्लॉगिंग देखो मैंने फिर चालू कर दिए ये रहा बटन इससे चालू कर दिए ठीक है गाइस तो मैंने उसमें तो आप मैं गाइस तो गाइस